og trådrullen den har bare olie hele tiden. Nu øger vi hastigheden. Så kører rullen bare hurtigere. Nu holder vi sænker hastigheden. Og nu holder vi stille. Og så kører vi igen. Det vil sige, at rullen den trækker hele tiden, så den er helt inde foran tråden. Og derude der er der et håndtag, man kan stille hastigheden på. Så den kører hele tiden hurtigere, end det vi kører frem af. Nu hæver vi hastigheden. Så kører rullen bare hurtigere. Og nu holder vi stille. Så stopper rullen.